Sometimes send them on. Nikolai. Ja, det er meget godt. Og som jeg nok også hører i andre videoer, så skal vi have sommerferien på efterskole. Det er nok lige kun til at blive måske et par videoer om i weekenderne. Prøv at se, om vi stadig kan få nogle videoer ud en gang imellem. Ja. Det er nok ikke så meget andet end det. Vi er virkelig ked af det, men vi håber, vi bliver godt over på efterskolen. Godt nok. Det kan vi så ikke. Vi... Med videoer. Det er noget andet. Men hvad? Det bliver noget andet. Det bliver noget andet, ja. Ja. Men vi prøver stadig at få lagt videoet, så sagt. Ja. Vi gør ikke så mange. Nej, kun nogen i weekenden. Og sådan noget. Ja. Hej, sommerferien. Vi prøver at se, om vi kan få lagt sådan to videoer om dagen. Eller sådan noget. Så vi uploader om natten. Jeg laver lige en workbench-marten. Er det en crafting table? Hvad din nyheden hedder? Fordi jeg skal sgu lige have den oven, når den laver det. Ah, det er man ikke. Sometimes in the morning. Har du noget jern? Har du kongsten her? Har det. Så vi graver på den måde, så vi bliver ved med at gøre det her bare længere ud, ikke? Og så den måde, vi miner plus, vi laver et kæmpe rum, så vi kan lave en kæmpe by. Mm. Gå på det. Kan vi godt. Så skal vi bare lige bruge nogle flere. Der er en masse fiser her. Ja, det laver vi lige også. Nu. Jeg laver 8 kiser. Vi tager noget 3, men du godt kan komme på fabrikkerne. Det er meget sind. Så kan jeg lige nok være med en. Hvad siger du? Hvad siger du? Marsen? Jeg har kostet for Marsen. Nej, Marsen. Du ved godt, han ikke gør, som vi gør. Han vil bare hellere lave noget i starten. Så nej. Har du noget med træ? Ja. Kan du så give mig noget? Jo. Skal jeg bare lave kister, eller hvad? Ja, nej, jeg er i gang med at lave kister. Til det. Så skal jeg bare lige bruge noget med træ, fordi at jeg ikke har nok træ til at lave 8 kister. Men det kan være, at han kommer ind på en anden episode, Martin. Måske i dag. Ja, måske. Sæt det dog ind mod væggen. Nej, fordi det rummet bliver større, så der er ikke noget væg. Nu vi graver den her vej. Nej, vi graver alle vej. Det er sgu dumt. Nej. Jo. Nej. Gør det bare. Nej, Martin. Jo. Her vi graver sådan en plads til en kæmpe by, så vi graver alle veje. Vi behøver ikke grave alle veje. Nej, men det er sejt. Ja, det er fuldkommen det samme. Nej! Så skal vi til at grave to væg, i stedet for alle fire væg. Ja, nemlig. Nemmere. Det er ikke nemmere. Det kommer til at lige så lang tid at grave det hele ja. Store billede. Ja. Ja, hvorfor kan jeg tage, at I skal gøre det den nemme måde? Der er ikke findes nogen nemme måde, har jeg sagt. Blocks. Ikke blocks. Det er fucking en syg måde, vi har til at give det på. Blocks. Ikke blocks. Så han burde alle gøre det. Og det har sådan ud af min ting. Vi graver længere end det. Vi bliver bare ved at grave på den måde. 6. Martin. 7. Vi laver byen større og større. Vi graver på den måde hele tiden. 9. Så graver jeg den her side her. Det er 10 ind med 10 ind heroppe den der helt derinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men vi graver stadig ind end det. Ja, ja, vi graver først det her. Ja, ja. Og så skal vi også lige grave længere højt. Vi graver så højt som også den her, som vi kan nå op til taget. Ikke endnu. Nej, det gør vi bare så. Ja, men vi kan godt vente til vi får de her seje ting, der bare kan gøre det på et slag. Nå, ja, det er ikke. Sejt, ikke? På
Gå ned og sæt en fakt ud i her hjørne. Ja. Jeg hader min. Jeg kan godt tage ikke min, og så går jeg lave noget andet. Nej, hold det. Det er det meget sådan, hvis jeg var en. Men jeg hader ikke min. Jeg kan lave en moderator, mens jeg er i miner. Nej, meget. Det skal vi nemlig lave, for det er nemlig vores testbøger. Det er os, der skal lave tingene, fordi det er vores testbøger. Nemlig. Faktisk er det meget, der skal lave tingene, fordi jeg har glemt, hvordan man laver de fleste af dem. Fordi det er mig, der optager. Så ha. Og så kan jeg være skimanden, og så kan du være E-manden. Hvad fanden er E? Exquilia Enchanted, men jeg kan ikke huske, hvad det står for. Men jeg kan ikke huske lige præcis, hvordan man udtaler det. Men det er det der, for eksempel det der, den der star der ting der. Den der ting, der laver meget. Det er noget Martin, jeg vil sige. Jeg tænker bare sådan, så lav sgu da det, man har lyst til. Ja. Hvad sker der? Jeg har en hel by under jorden. Du står og samler alle tingene i alles årene og sådan noget. Ja. Fordi jeg vil bruge mig sådan noget. Jeg vil bruge på sager. Og diamanter. Og alt. Og prøv at tænke, hvis der var en dark matter over. Og en netmand over. Og man skal bruge 64 for at lave én dag, man har. Men de var helt vildt. De kom ikke mega hurtigt, de var overalt. De var i stedet for almindelig sten. Så det er overpåret. Okay. Gratis idé. Dem der nu har været sikker. Kig mig den. Nej, den er faktisk ikke gratis, jeg har også penge på den. Masser af penge. Ja. Lige nu, Ivan, lige nu tjener vi ikke penge på vores YouTube. Fordi vi er blevet partner med nogen, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Det er faktisk ret pinligt. Så vi er partner med dem, ikke? Og så skal man så sende sådan en request til at blive begyndt til at penge igen. Det har vi så gjort. Det har vi så gjort, ja. Så vil du nok her i ugen, eller måske næste uge, så får jeg en besked tilbage. Hvor jeg siger, at vi kan begynde at tjene penge eller ej. Så skal vi huske at reklamere på dem. Nå. Ja, det gør jeg også, lige snart da jeg finder ud af, hvad de hedder. Og så lader deres mærke ind. Vores videoer. Denne episode er sponsoreret af... Denne episode, som alle andre er sponsoreret. Af din mor gaming. Nej. Det er sådan en slags... jeg kan ikke få fucking på. Hvor langt er du? Hvor langt er 10 inden med? Hvor langt skal jeg nu gå ind? Jeg går lige over til dig. 10 inden, det er der, hvor man... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Så det her var bare præcis 10, inden vi begynder at tage den anden. Okay. Du er så langsomt, det ved du, hvordan, ikke? Okay. Har du meget jord ved dig? Sometimes in the morning I'm patrolling hello. Hi.
Løb! Det er ham. Vent på mig her! Hvad hedder du? Din mor. Okay, hej din mor. Mister. Jeg er lidt chok. Spøjelses. Jeg håber bare, det var gennemtrængen. Hvad? Ligesom den der var en video. people who believe in ghosts are stupid. Ah! Okay, I believe! Og sådan der. Hey Chuck, here's a piece of chocolate. Thank you. I feel different. I don't know why. Let me see. I believe! I believe! Give it up! Give it up! Give it up! Na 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 na. Størrelse sammen med Christian. Mm. Det bliver sådan noget. Det gør det. Ja, det bliver det. Fordi at Christian kommer først på mandag, og det tager vi til tvivl. Kommer han hjem til os? Nej. Skal vi mødes med ham? Hvor skal vi mødes med ham hen? Og tager han op, det har vi også. Ja, det har jeg ikke hørt. Han kommer vist hjem. Jeg ved ikke, om han kommer hjem søndag, det håber jeg fandme. Hvorfor? Vi skal også snart til, vi skal også prøve nogle af de skæn, som far. Det er meget godt. Og fuck, der har været varmt der. Man sidder herinde på værelset, og så var jeg dø af en vaskemangel på grund af alt det, det. Så varmt der er han. Jeg skal bruge en ny skål, jeg gider ikke så til. Jeg gider ikke det der med ikke at have en skål. Ja, det er jo lige om sådan, at der kun er kobbelstående i den ene kiste med. Må jeg ikke det? Jeg er ligeglad.